Jeg prøver at lave øvelserne på vejrtrækning. Jeg kommer cirka til at tage 5 vejrtrækninger. Men jeg kommer ikke til at tælle dem højt, så man kan selv tage 5 vejrtrækninger. Man kan følge mit. Måske man tager flere, måske man tager færre. Måske man har brug for en pause indimellem. Så gør man det, som jeg viste i sidste video. Det kan også være, at man har lyst til at blive lidt længere tid i en af øvelserne, hvis den er rigtig rar. Så man tilpasser det, som man selv har lyst til, og man spoler frem og tilbage, som det passer. Måske med en pausevideo, osv. Stiller os i vores startposition. Godt grounded, fødder i hoftebredden spænder. Sender benet op i 90 grader. Har et ordentligt skridt tilbage. Vender foden 45 grader, sænker ned i knæet, armene op i en kriger 1. Jeg sender armene ned. Vender foden. Står nu i min løberlunge. Jeg presser mit bækken lidt ned, åbner lidt op. Jeg sætter mit knæ i, lægger min vrist ned og står i min low lunge. Bruger igen min udånding til at presse mit bækken lidt længere ned. Jeg sætter min tær i, løfter mit knæ, svinger mine arme op som en mølle, op i min kriger 2. Sørg for, at mit bagerste ben vender den her vej, forreste ben vender den her vej, og at jeg har et åbent bækken. Sætter hænderne i siden, strækker mit knæ, vender min fod, samler lidt til. Og bukker mig nu ned i min tabletop pose. Jeg er opmærksom på, at mit knæ ikke falder ind, og at min knæ ikke overstrækkes. Så sender jeg armene ned i gulvet. Og bukker lidt for at trække mig længere ned. Den her tillader jeg mig at stå lidt længere i, da jeg har mine hænder til at aflaste. Jeg sender hænderne over til hver store tå og trækker mig længere ned. Jeg sætter hænderne i siden, bruger min numse til at presse mig op. Så vender jeg min højre fod 90 grader, lader min venstre blive, hvor den er, sender armene op til en kriger 2 og sænker ned i knæet. Jeg svinger venstre arm frem, putter den ned til anklen, vender min fod og står i min løbelunge. Jeg sænker mit knæ ned, lægger min vrist og står i min low lunge. For det er her, man gerne må gå tilbage i sin child's pose, hvis man har brug for en pause. Jeg sætter min tær i, løfter mit knæ, svinger begge arme op samtidig, står i min kriger 1. Vipper min fod, så min hæl er i gulvet. Sætter hænderne i siden, tager et ordentligt skridt frem. Ender i min startposition.